Hold YouTube. I dag vil jeg vise noget af mine kanonslag. Altså, jeg har fint nok mange nu, men jeg får flere nu. Jeg har sådan en her, man kalder en sort knald, tror jeg. De er fint nok store sammenlignet med en hånd. Altså, jeg ved ikke, men man kan få dem i 2 forskellige farver. Ja. Så nogle får jeg har været 20 mere af. Sådan har jeg lige en nu. Så har jeg også sådan en kyngovn her. Dem tror jeg også, jeg får nogle stykker af. Ja, de er også fint nok store. Så, ja. Så har det er det, jeg har. Så kommer jeg til de små ting, så har jeg jo det der, jeg lavede en test. Nogle pakker FP3 original. Mange pakker har jeg. Jeg har 1, 2, 3, 4 pakker FP3 original. Nej, 5 pakker. Og så har jeg også en pakke P2000. Der ved jeg faktisk ikke, hvor meget gram der er i. Men jeg ved, at jeg har fundet ud af, at der er 3 gram i FP3 original. Men jeg ved faktisk ikke, hvor meget der er i P2000. Men ja, det er jo det starten af, hvad jeg har kanonslag. Men jeg tror også, jeg laver videoer af, hvad jeg får fyrværkeri og det der. Men vi ses i YouTube. Hej.